så vi får et til. Hvad glemte du der? Du glemte at ride ind i overgangen. Du bare trak håndbremsen og blev siddende. Forbered overgangen, rid. Tænk og rid fremad i overgangen. Hver gang. Hesten er... Godt jo. Pas på, at han ikke bliver for åben der. Kan du lige tage en afrunding med indvendig håndled, og så trykke med indvendig skænke? Det er jeg. Flot. Kunne du mærke det? Ja. Der sad den med det samme. Det var super, Karin. Rigtig godt. Ja. Det var så enkelt, ikke? Lige tilbage. Lige op i overkroppen. Og så igen den lille afrunding til indvendig, så han giver sig den sidste lille smule og giver helt efter kamp. Bort. Sådan. Og så derfra, så retter du ham op. Og mere ret på udvendig side. Sådan. Kamp. Kamp. Du må aldrig begå den fejl, som de fleste, bliver ved med at ride hestene bøjet. Den gode gamle lærdom hedder at ride din hest ret og ride den frem. Bøjning, det er kun til at løsgøre. Ret ham op. Ikke helt. Kan du stille ham en lille smule til udvendigt, så du kan skimte udvendigt øje og næsebor. Lige skimte. Ja, den side er det nemlig nemt at gøre det. Og nu skal han ikke bøje til udvendigt. Ja, passer på. Og så kommer en lille afrunding til indvendigt, for nu åbner han sig. Så trykker du lidt med indvendigt sink og runder indvendigt håndled, uden at give efter på udvendigt tøj. Han lidt på åben igen. Ja. Du retter op ved at øge trykket på udvendig skænke og udvendig tøjle. Og masse frihed på indvendig tøjle. Bare giv efter indvendig. Han skal nok blive der, hvis du har ham på plads. Så bliver han der, om du så slipper indvendig tøjle.